vent nu lidt. Hvad skal vi her i ørkenen? Væk. Jamen, her er jo ingenting. Ikke andet end hede og ensomhed. Lad mig være. Med tisler og tørst. Jeg skal bare blive helt væk. Helt væk. Helt. Se, jeg sejler på vand. På vand. På vand. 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 Jeg er vand til dig. Hvem er du? Jeg er Sarons rose, dalenes lille. Jeg hedder Zipporah. Jeg vogter min fars giver her på bjerget. På bjerget? Ja, sig. Nej, bjerget. Hvad laver du? Jeg... Hvem er du? Jeg ved ikke. Jo, du er... Som et æbletræ, blandt skovens træ, er han blandt unge mænd. Som en lilje, blandt ørkenens tisler, er hun blandt unge piger. Er du tørstig? Ja. Jeg vander dig mit æbletræ med vandet fra min kilde. Tak. I æbletræets skygge vil jeg sidde og spise af hans søde frugt. Er du sulten? Er du sulten, Zipporah, Sarons rose, dalens lilje? Du er sort som hesten fra faraos vogn. Se ikke sådan på mig, fordi jeg er sort. Solen har brændt mig. Nej, Zipporah, du er smuk, så smuk. Dine øjne er som stjerner. Dit smil er som en sommerfugl, dit hår er som en gedeflok, der bølger ned fra Sinais bjerg. Rank som en palme er din skikkelse, jeg må klatre op og plukke dens frugter. Hvem er du, der kommer fra ørkenen og taler sådan? Du taler som en konge. Er du en kongesøn? Nej. Nej, du er som et æbletræ blandt skovens træ. Er du blandt unge mænd? Som en lilje blandt ørkenens tisler. Er du blandt unge piger? Så tag min hånd, kom lad os løbe, for nu er regntiden omme. Blomster kommer til livet.
Hør! Den lyd! Jeg kan ikke høre noget. Jo, den lyd. Inden i mit hoved. Hvad er der? Jeg kender den. Den synger. Se! Bjerget brænder. Jeg må derop. Nej, bliv her hos mig. Giv mig et kys. Den synger. Slip mig. Jeg må derop. Nej, kom, vi løber. Slip mig. Hvad leder du efter?